Jeg er nu kommet til Aarhus. Jeg er langt væk fra Poul. De kommer nok snart og henter mig. Far! Kom nu! Du må være Elisabeth. Er du Elisabeth? James! Stuepigen er kommet. Vi skal hen til din værelse. Jeg hedder altså Elisabeth. Elisabeth? Er det dig, Elisabeth? Ja. Nå, vi skulle have dig for Poul. Ikke også? Ja, vi skulle have en tjeneste. Pokkers da. Kom indenfor. Ja, det er så dit nye hjem, og jeg håber, du føler dig til rette, fordi at vi er din nye plejefamilie, som vi bliver nødt til. Men hvor er min skønne datter Louise og hendes far? De skulle noget på Grøntorvet, så jeg skulle bare gå herind, sagde Ja. Okay. Men James vil gerne vise dig hen til dit værelse, og du skal have værelse lige ved siden af min sødeste datter Louise, og hende har du vel mødt, ikke også? Ja. Jo. Nå, men du skal lige klæde om først, fordi at vi til middag skal vi have franske snegle. Familien er godt nok irriterende. Jeg har også noget grimt tøj på. Med de der varmere. Men det er jo heller ikke mit arve. Det er Louises. Sådan den snobbede, forfængelige, forkælede Louise. Vi skal også have et klart aftensmad. Det er lige før jeg hælder hver brød og vand. Snegle. Ligesom dem hjemme i skoven. Æd. I morgen skal vi til teateret. Det glæder jeg mig dog til, for det har jeg aldrig prøvet før. Men jeg skal ikke engang sidde sammen med de andre. Jeg skal sidde allerbagerst, så de får det fine pladser forrest. Uretfærdigt. Nå, jeg vil ned og spise. Elisabeth. Hvor er min satans nederdel? Hvorfor har du min nederdel på? Hvad var det? Ikke noget, det er... Ej, det der det er min fineste nederdel. Hvordan kunne du ikke tage den? Du må ikke Har din dagbog. Stop nu! Du må ikke tage den. Det er rigtigt. Jeg kan ikke holde familien ud. Det er forfærdeligt. Og især hende, Louise. Nå, synes du er forfærdelig? Som om du er så meget bedre. Og jeg savner Poul. Poul, min søde gamle plejefar. Han er simpelthen så flink. Du må ikke tage den. Ej, du må ikke tage